selvom jeg nu har haft for i over 20 år, så er der hele tiden dukker der nye ting op, jeg aldrig har set før. Nå, så skal man til at finde ud af, hvad det nu er, det vi har gang i. Dårlige instinkter, eller dårlige adfærd, og der kan være rovdyr og parasitter i græsset, og at den kan jo ikke klippe sig selv. Og den, det er jo et husdyr. Så er de altså også individuelle, de er slet ikke ens. Der er nogen, der er rolige, der er nogen, der er meget nervøse, og så de er ikke ens overhovedet. Altså nu er den her mark stor, og der er masser af græs, men andre steder, så kunne de da hurtigt tænke, hold op, vi er 500 dyr her, og indhegningen er ikke større end det her. Hvad skal vi nu gøre om 14 dage, når ikke der er mere græs? Så det behøver de slet ikke at tænke på, fordi jeg har styr på det. Jeg ved godt, hvor når vi er færdige med den her mark, så går vi derhen. Altså, de ved godt, at når der ikke er mere mad, så er det mig, der kan gøre noget for dem. Sådan er de ikke dumme. Hvis der er et får ud af 500, eller hvor mange vi går med, der kommer på den forkerte side af et læhegn, for eksempel, så er det altså bedre at vende om med de 500 for at få fat i den ene der. Fordi sådan et får, der er på selv, den har man overhovedet ikke styr på. For det første, så vil den gemme sig, og når den så ligesom synes, at nu er der ro, så kommer den bare flyvende som sådan en raket. Og man ved ikke, hvad retning den går i, og hundene kan ikke styre den. Men derimod, når man har dem i en flok, så er det ikke sådan noget uro på. Så følges de ad. Førerfåret, den ved, det er nok den der den klogeste, skulle man tro, i flokken. Den ved udmærket, at når jeg sender hunden, så gælder det om at komme op til mig. Og så ved de også, at nu sker der noget godt. Nu går vi et godt sted hen. Og så følger den efter lige bag ved mig. Jeg læser foran og på en anden måde end en fremmed gør. Så det er sådan et samspil mellem os. Okay. Jeg kender dem, men de kender også mig. Altså Gud er bare så meget bedre end mig som hyrde. Altså, og som jeg sagde, for han har været med fra jeg blev startet i min mors mave, og han har styr på det hele. Han er ikke kun et dagligt tilsyn. Han er hver sekund hos mig og kender hele mit liv, og det synes jeg jo er så trygt og godt. Jeg kan godt bekymre mig og tænke, hvordan får jeg nu lige det der hen, og kan vi nu lige få godt vejr til at få bjerget det græs, og hvordan kan jeg få solgt min lam, og der kan være tusind bekymringer, eller Gud har altid overblikket. Der er ikke noget, der sådan skrider for ham. For mig giver det i hvert fald tryghed. Og jeg synes jo, vores tids mennesker, vi skal jo det hele. Vi skal jo styre alting selv. Og så bliver man altså træt. Vi skal styre vores karriere, vi skal styre hvornår og hvor mange børn, og vi skal styre vores sundhed, og vi skal styre, nu skal vi også styre, hvornår vi vil herfra. Vi vil have hele vores liv i vores egne hænder. Det er vi ikke skabt til. Hold dig til Jesus. Lad bare Guds ord sige, hvad den siger, og så tro på det. Helt enfoldigt. Så får du et godt liv. Det ligger åbent. Det er bare at tage imod. Men vi er så kloge, at vi løber i alle retninger i stedet for. Han har givet mig noget her, jeg skal arbejde med. Det skal jeg gøre mig umage med og kæmpe for. Men det helt store ansvar, det har han. Og det er der, det synes jeg er rigtig, rigtig dejligt.